jeg vil gerne vise et trick med sådan en ribbe. Så skal vi også lige have det. Ligesom jeg kan så vi have det normalt igen. Så gør vi sådan. Sådan. Ja. Sådan der. Men jeg skal vise et trick med nu kan jeg ikke lige se, hvor det er. Jeg vil gerne vise et trick med 2 tandstikker og tandstikker. Jeg vil lige gå lidt tættere på, end vi ser tandstikker. Så gør vi 1, 2, 3. Det kan så altså sådan gøre noget andet. Og så er det lige, hvordan jeg gør det. Så vil jeg gerne vise et trick, jeg kan med et blåt og et rødt tørklæde. Nej, undskyld, et grønt og et gult tørklæde. Undskyld, et rødt og et blåt tørklæde. Og med det jeg kigger først. Nå, så skal jeg lige vise jer et kort trick, jeg kan. Og der er bare nødt til at lige tage kameraet. Så kan I lige se, hvor jeg tager. Der er essen, dame, konge, nej, konge. Det er sådan en slags historie. Så er der 4 damer på et hotel. Og så kom knækkene, så var der ikke mere plads på hotel, så de var nødt til at lægge ovenpå. Det er lidt frygt, men altså, de er nødt til at lægge ovenpå. Og så kom kongerne også. Der var stadig, så de var også nødt til at lægge ovenpå. Kom de 2 ovenpå. Så kom politiet, og det så sådan. Så kommer de til at lægge ovenpå sådan. Så skulle politiet sortere dem. Så vi gør lige sådan her. Og det er lige meget. Det her, det kan I også lave derhjemme. I skal bare gøre ligesom jeg har gjort. Historien. Og så sådan. Så gør vi sådan der. Og så ser jeg bare lige. Undskyld, jeg tror, jeg kom til at gøre noget forkert. Jeg kigger lige. Undskyld, jeg ligger lige kameraet. Der skal ikke blive fejl. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Nu ved jeg ikke, om det lykkes, fordi jeg gjorde det forkert. Fordi men ellers så skal vi bare gøre sådan. Men jeg tror faktisk, det lykkes her. Ja, det gør det. Nej, det var desværre ikke. Der mangler en dame. Nu kommer nok først. Nu kommer først nok hernede i bunden. Så du bare lige. Det gik ikke så godt, men altså, I skal bare gøre det samme. I skal bare ikke gøre det samme, som jeg gjorde, men altså, I skal gøre. I skal tage alle damerne. Læg i en bunke med 1, 2, 3, 4. Så skal I lægge knækken ovenpå 1, 2, 3, 4. Så skal I tage kongerne ovenpå og æsene ovenpå. Så skal I tage dem alle sammen og glide hen ad bordet, og så vende på hovedet. Og så tage den på hovedet ovenpå. Den på hovedet ovenpå. Så skal I bare tage, så er det, I kan bare tage sådan en bunke her. Nu er det bare sådan en lille bunke, jeg har taget her. Tag den ene, og så er det vigtigt, at I tager den her bunke og lægger ovenpå. Det var bare det, jeg ville vise. Det er den anden bunke.